Man kan sige, at mange af dem, der er musikundervisere, de har også et professionelt virke som musiker og dyrker det rigtig meget. Og jeg tror, at det kan godt pege hen i en retning af, at man får en, hvad kan man sige, en større forståelse af, at det også er en fagforening, og at os musikskolelærer, vi også er musikere, dybest set alle sammen på den ene eller anden måde. Jeg kan godt lide det nye navn, fordi jeg synes, og jeg tror, at mange af os, der er ude i musikskolerne, vi er jo uddannede musikere fra start af. Og musikere er jo ikke ligesom. Det er jo en identitet. Og selvom jeg primært underviser nu, så har jeg også en musikaktivitet ved siden af. Og jeg tror, jeg stadigvæk identificerer mig meget som musiker, og jeg underviser. Og det synes jeg egentlig, at det nye navn rummer meget godt. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi får det ord ind med musiker, fordi det er den identitet, man ligesom starter med, når man tager en uddannelse inden for musikfaget. Så er det, at vi gerne vil spille, vi vil gerne udbrede den del, og så er det tit efter vi egentlig er færdige, at man ligesom tænker, og der er den der del med underviser, som også er enormt vigtig, men det er ikke der, vi starter. Så identiteten er tit hængt op på vores musikerliv. Så hvis ikke vi ligesom også kan se det i vores navn på fagforeningen, så kan det være, at der er nogen, der ikke ligesom tænker, at det er for dem.